Velkommen til. I dag skal vi lave en skybase med det her nye mythic item. Hvis man hopper lige ind, man rammer jorden, får man nemlig et boost, som gør, at man kan undgå fall damage. Husk at se med helt til sidst, for du vil ikke gå glip af slutningen, hvor det var så tæt på galt. Hvis du er ny på kanalen, så glem ikke at abonnere og slå klokken til, så du går glip af fremtidige videoer. Husk at bruge kogon i item shop. Tusind tak til alle, der bruger den. Det er mega sejt, at I har lyst til at støtte mig. Og du kan som altid finde dit helt eget kogon merch på kogon.dk eller tryk på det øverste link i beskrivelsen. Til at starte med, der skal vi lade fat i det der mythic item, og man kan faktisk få det 7 forskellige steder, og et af stederne, det er altså ja, lige hernede. Man kan faktisk se det ja, lige derovre. Hold op, der er mange med. Hvorfor er der så mange med? Altså, så længe jeg får det der mythic item der, så er jeg fint tilfreds. Tror du, vi lander på den her shotgun her, så ja, hvis der kommer nogen, så er det altså os, der får det. Og så skal vi bare lige danse. Og håbe på, ingen sniper os, fordi så er vi altså pænt færdige. Så har vi et mythic item. Nice. Så skal vi bare have masser af mats. Jeg tror, vi tager en rocket launcher måske. Og det, man nemlig kan med det her mythic item her, det er, at hvis jeg hopper to gange, så bliver man altså boostet sådan der frem. Man kan også kigge opad. Så rører man op. Man kan faktisk også bruge det i fights til at tage high ground. Man kan også ja, farm med det, som vi så i en anden video. Og så er den tredje ting, man kan med det, der hvis jeg trykker højre klik, så kan jeg markere andre spillere, hvis der er nogen i nærheden. Så det er et meget cool mythic item. Så hvis jeg nu byggede rigtig højt op her, lad os bare sige herved og hoppe ned, så vil jeg altså tage fall damage. Men fordi jeg har det her mythic item, så kan jeg bare lige hoppe. Og så, ja, så tager jeg ikke fall damage. Og det er altså det, vi skal gøre i ja, den her video her. Jeg har en skybase, vi bare bygger helt op til toppen og ser, om ja, nogen de er op der også. Fordi det er ikke sikkert. Men først så skal vi lige have farmet en masse mats. Og au, du nåede at ramme mig. Og tror, ja ja. Og se, hvor hurtigt man slår, hvis man sidder på den her. Samtidig med, at man ja, bruger det her. Altså, så slår man sindssygt hurtigt. Jeg ved ikke, om det er hurtigt at farme den her måde her. Det kunne det godt se sådan ud. Jeg tror faktisk, det er hurtigere, fordi vi har næsten 703. Og sten, der har vi ja, også sat på 700. Og det er en ret effektiv måde at farme på. Det går hurtigt. Man kan bare blive ved med at slå. Okay, der kan man rent faktisk bruge dyrene til noget. Det plejer vi ellers ikke at kunne. Og vi har også fuldt tre allerede. Så er det bare, ja, sten, vi skal have farmet. Og rocket launcher, farvel med den. Jeg er færd med at skade min ulv. Okay, vi skal lige have farmet en lille smule mere, og så kan vi snart godt, kom nu her. Så kan vi snart godt begynde på ja, skybase. Der er faktisk også et airdrop lige herovre. Det kunne vi også godt tage. Det er lige deroppe. Nej, jeg kan ikke hoppe to gange. Ikke når man er på en ulv. Åh, lad os se, hvad får vi. Det er en lever. Den tager vi. Og lige har farmet lidt mere sten, så vi har fuld sten. Det går bare hurtigt. Mangler ja, 80 sten. Åh, det har vi der. Og solen. Tænker lige, vi venter til den her zone lukket helt ind. Så kan vi se, hvor vi skal bygge den næste fra. Og så skal vi altså ja, parte opad med skybase. Jeg kan ikke glemme, hvor hurtigt man slår eller farmer på den her. Det er helt vildt. Der er flere minis, og der er faktisk splashes. Dem kan vi også godt tage i stedet for midmist. Jeg kan meget godt lide det her mythic item. Det er en ulv, og vi rider på en ulv. Så de to ting passer meget godt. Åh, der er nogle metal her, vi kan farme. Sindssygt hurtigt. Altså, hvis jeg så en komme løbende mod mig sådan der, så ved jeg ikke, hvad jeg vil gøre. Åh, nej, det er en ranger. Har vi nøgler? Det har vi heller ikke. Ah, de der kyllinger der går væk. Næste zone. Vi kunne faktisk godt gå helt derud og bygge den. Så ja, det tror jeg, vi gør. Og jeg ved ikke, hvad der hurtigst. Måske. Nej. Den her skal have. Okay, vi rider derud til vandet. Så hopper vi af. Så skal vi altså bare have bygget en skybase. Og farvel til min kære lille lul. Nu er det herud. Jeg kan gøre sådan her. Og solen rykker altså om 30 sekunder. Så jeg tror bare, vi kan bygge op med det samme. Så det er bare at komme i gang. Starter stille og roligt, så er det bare helt vejen op til toppen, indtil vi kan komme højere op. Og det er ikke sikkert, at nogen de opdager os før til aller sidst. Det kan også være, at vi bliver opdaget ret hurtigt. Det finder vi hurtigt ud af. Og en ting, der overrasker mig lige meget hver gang, det er altså, hvor mange mats man bruger, fordi man bruger så mange mats. Og starter af, der havde jeg altså 2.300 mats. Så prøver vi at se, hvor mange mats jeg egentlig får brugt. Og nu kommer solen tæt på. Eller stormen. Så vi skal lige den anden vej. Jeg tror snart, vi nærmer os sky limit. Yep. Jeg er altså god til at call den hver gang. Og så er det bare at fortsætte. Og man har altså bare perfekt udsyn herop. Og der er også kun 11 andre tilbage. What? Det var der ikke så mange med den. Ja, så kan det være, at vores skybase holder i længere tid. Og vi har snart brugt al vores træ. Bare på at komme herop. Så ja, det brænder bare ens mats op. Tre stykker mere. Og yep. Så er det videre til sten. Det var det træ. Så er det allerede 1000 mats, vi har brugt. Og vi er næsten i næste zone. Tror jeg her omkring måske. Det ser meget godt ud. Hvad hvis jeg bruger den herop? Whoop. Nice. Og så skal folk bare lade helt være med at skyde den der fine skybase ned. Og der er sådan den første skybase i sæson 4. Det passer meget godt. Det er jo ret inden. Og næste zone er endnu bedre. Den er så tæt på, som den næsten kunne være. Altså, så sparer vi mange mats, og det er kun en god ting. Ej, der kommer airdrop ned. Hvor er det henne?
Ah, det er godt nok derovre. Men de der airdrops der, de kan altså godt afsløre en. Tror vi gør sådan der. Vi er bare lige akkurat inde. Jeg er ikke helt tryg ved at sidde på kanten her. Hvis nogen til tænker sig at snipe mig, så bygger den altså lige igen. Og skulle ned på, der kun er 8 andre tilbage. Og jeg kommer til at blive heroppe hele vejen hen, til vi bliver opdaget. Eller hvis vi ikke bliver opdaget, så falder vi ned til aller sidst. Og 10 sekunder mere, så rykker stormen. Og havde stormen rykket, eller solen rykket hele vejen derover, så havde vi skulle bruge langt flere mats. Og den rykker bare langsomt. Så ja, vi skal bygge en lille smule ind med den. Faktisk ikke så meget. Og her ved det passer meget godt. Yep. Og hvad er jeres yndlingsting at lave i Fortnite? Prøv at skrive ned i kommentarfeltet. Jeg ved i hvert fald, en af mine, det er Skybase. Fordi det er sindssygt sjovt at lave. Og hvis jeg skal i Skybase, så husk at give videoen et kæmpe stort like. Og jeg er faktisk ret overrasket over, at vi stadig er heroppe. Vi er ikke blevet skudt ned nu. Ja, du har det står stadig så fint dernede. Men næste zoning går altså er lidt længere derindad. Og vi har 1000 mats tilbage, sådan cirka. Starter altså med 2300, så vi har brugt over halvdelen. Og hvad kan man så lave heroppe? Vi kan tage popcornene frem og lige stå og snakke dem, indtil solen rykker om 20 sekunder cirka. Og nu er der kun 2 sekunder til. What? Den sprang lige en sekund over. Okay. Han er lige så usandmodig, den der timer der, som jeg er. Og når vi bliver skudt ned, eller hvis vi bliver skudt ned, så skal vi altså være klar til at tage det her mythic. Jeg var lige ved at løbe ud over det her mythic item frem. Fordi hvis jeg har et våben frem eller ja, alt muligt andet, så kan jeg altså ikke redde mig selv. Så det er meget vigtigt, at jeg har den her fremme. Og vi er også kun nede på, at der kun er 3 andre tilbage. Og der er ikke en, der kigger op i lang tid. Plus det tog, så det er endnu mere luksus. Så det er endnu sværere at se den der. Så det går faktisk overraskende godt. Og vi er altså under 1000 mats tilbage nu. Og næste zone går altså lidt længere derind. Men det er også fint nok, så længe vi har mats nok. Jeg kan også godt lide, at vi ikke har fightet en eneste person. Vi har bare hygget rundt herop. Man kan faktisk se hernede, der er en, der sidder, så hvis jeg havde en sniper, så havde det gjort. Nej, det gør du ikke. No. Så ryger vores skybase, og vi kan bare give den på ham. Nej, det kan vi ikke. Whoop. Nice. Så skal vi fejle ham. Det var ikke pænt gjort, det der. Hold da op. Whoop. Fordi det kan man også. Du er så slidt. Cracket. Der er en ny en. Men vi har kun 200 metal tilbage. Cracket. Whoop. Ej. Det er altså en effektiv måde bare at komme op på. Yep. Det er vores high ground. Den er der altså ikke nogen, der tager fra os. Slet ikke med det her mythic items mere. Men vi har et kæmpe problem. Og det er vores mats. Vi har kun 3 tier, kan sætte tilbage. Og skud, der har vi faktisk heller ikke så mange. Vi har kun 32 skud i alt til den her hammer assault rifle. Ja, perfekt. Nice. Og vi fik din mats. Du har sindssygt mange mats. Og vi kan build fight en hel masse. Og så går jeg ned med den her. Uden at tage fall damage og skyde personen ned. Det kunne faktisk være genialt. Så nu er hun over mig. Og når solen begynder at rykke. Nej, den går tilbage. Den skulle have gået længere frem. Vi gør sådan der. Whoop. Altså, sindssygt måde at tage high ground på. Ramt. Jeg ramt. Det er så vildt. Hvad ved du? Solen den går videre nu. Vi kan jo pænt vej ned, så skyde den ned. Lad os gøre det. Og whoop. Så går du også ned. Hvad laver du? Altså, det var bare dumt gjort, det der. Vi fløj godt nok ud i stormen, men altså, hvad var det der? Jeg tror, hun løb tør på mats. Så det her mythic item her, det er altså sindssygt godt til både at lave skybases, men også til at tage high ground i fights. Og jeg bare redder sig selv. Og hvis du kunne lide videoen, så skal give den et kæmpe stort like. Og ellers så bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.